Vi er taget til Strandby, vi er taget til Metodistkirken, og faktisk så står vi her foran den største metodistmenighed i landet. For at finde ud af, hvem metodisterne er, der skal vi ind og snakke med præsten herinde, Jørgen Thorup. Og Jørgen Thorup, han er samtidig meget involveret i metodisternes arbejde, både nationalt, men også internationalt. Velkommen til Præstens Værksted. Jørgen Thorup, tak fordi vi må komme og besøge dig endnu en gang. Og i sidste uge, der hørte vi jo om Metodistkirkens historie, hvordan den havde taget turen fra England til USA, og så via handelsforbindere og danske immigranter var havnet i Danmark, og altså også kommet her til Strandby. Vi vil tage en lidt mere personlig indgangsvinkel i den her udsendelse, og så vil jeg starte med at spørge dig, hvordan er du kommet i kontakt med Metodistkirken? Ja, det er jo på en måde et svært spørgsmål at svare på, fordi at jeg har altid været i kontakt med Metodistkirken. Jeg har haft mine ungdomsår i Odense, hvor jeg også har gået i gymnasiet. Og Metodistkirken i Odense, jamen det var det sted, hvor min familie kom. Og det er gennem den lokale kirke, at jeg har lært kristendommen at kende. Og for mig var det min folkekirke. Og det vil sige, at dine forældre har været metodister simpelthen? Ja, og jeg har jo altid tænkt sådan, at den mest almindelige, den mest logiske, den mest ligefremme måde at være almindelig kristen på, det er som metodist. Og når jeg så besøgte en folkekirke, eller senere kom i kontakt med folkekirken, så har jeg jo altid set på folkekirken som folkekirken, der er noget, der er anderledes end det, der er det mest selvfølgelige og logiske for mig og min kristne forståelse. Så det er lige modsat af, hvad mange danskere nok tænker. Og nu ved jeg, at I har barnedåb i Metodistkirken. Er du også barnedøbt så? Jeg er døbt som barn i Metodistkirken, ja. Og det er rigtigt, Metodistkirken praktiserer barnedåb. Men det er nok også sådan, at metodister siger det nogle gange sådan, at vi døber børnene, fordi de allerede tilhører Gud. Ikke for, at de skal komme til at gøre det. Så der har Metodistkirken nok en lidt anden betoning og forklaring på, hvad er det, der begrunder, at vi praktiserer barnedåb. Og til dem, der sidder derhjemme, skal vi måske forklare, altså til forskel for eksempel baptisterne, der jo praktiserer voksendåb, så er Metodistkirken altså en kirke, der praktiserer børnedåb, og det samme gør man sådan set i folkekirken, bare lige for at knytte den rundt. Men der er alligevel en lille twist, ved jeg, i forhold til jeres, for I har barnedøbte medlemmer, og så har I en anden kategori af medlemmer også. Det er korrekt. Det er fordi, at i hele metodismens historie, der har vi lagt vægt på, at hvis man ser på Bibelen, så er der to indgange til den kristne kirke. Og den ene indgang, det er jo gennem pagten. Den gamle testamentlige pagt og den nye testamentlige pagt. Og i den nye testamentlige sammenhæng, jamen der kommer dåben jo til at indtage den plads, som vi ser, at i jødedommen omskærelsen har. Så det er der, hvor pagtstegnet bliver givet til individet som indgang i kirken. Men den anden indgang til den kristne kirke, det er jo gennem omvendelse og bekendelse. Det har vi også mange eksempler på i det nye testamente, hvor mennesker de omvender sig og med deres ord bekender deres tro på Kristus. Og derfor har vi både et medlemskab, hvor vi siger, at det her medlemskab det hviler på dåben, og så har vi et medlemskab, hvor man kan sige, at der bekræfter man dåben, og så vedkender man sig den tro på Kristus, som også er en forudsætning for dåben. Så man kan sådan set sige, at det, der er vores andet medlemsbegreb, nemlig bekendende medlemmer, det er jo strengt taget en konfirmation. Den er bare ikke knyttet til en bestemt tid, sådan når man går i 7. klasse, men det er knyttet til, når man kommer dertil i ens trosliv, trosudvikling, at man med sig selv kan sige, nu er jeg parat til at vedkende mig den tro, som jeg sådan set har været i hele vejen. Så det er det dobbelte medlemskab. Og hvordan har det været for dig personligt? Altså, du har så været barnedøbt og kommet i Metodistkirken,
Og hvornår er du så kommet så langt, eller hvad man kan sige, at du så kunne bekende det her, den her tro? Jamen det har været ved 15 års alder. Og det har været, vi har konfirmation, men vores konfirmation, det med streg under overhøring, det er en præsentation af, at vi har lært katekismus. Vi har lært den kristne troslære, og det festlige holder vi ved en gudstjeneste. Men det er ikke der, hvor vi pålægger konfirmanderne at skulle bekræfte deres tro. Men det kan komme derefter. Og for mit vedkommende, så kom det en tid derefter, ja. Og hvad skete der lige? Altså, hvorfor var det lige der, ikke da du var 17 for eksempel? Var der noget bestemt, der var på færde? Jamen, da jeg var ung, der havde vi i den menighed, jeg var en del af, et stort børne- og ungdomsarbejde. Specielt en ungdomsforening, en ungdomsgruppe. Og den var meget, meget trosudviklende, tror jeg, for alle os, der var med i den gruppe der. Og vi diskuterede alle mulige forskellige spørgsmål. Og der, hvor man kan sige, at jeg nåede frem til personlig tro, det var i sådan nogle diskussionssammenhænge, hvor vi udfordrede hinanden med, jamen, hvad går kristendommen i grunden ud på? Og der følte jeg mig provokeret til at skulle forklare en kammerat og nogle andre, hvad er kluet, hvad er pointen i det med Jesu død og opstandelse? Hvordan verden hænger det sammen? Har du haft sådan en tros, altså oplevelse? Altså sådan, der er jo nogen, der ligefrem kan sætte dato og tid og sted på, at det var her, der skete et eller andet. Har du haft sådan en oplevelse, der gjorde, at nu var det nu? Jeg kan ikke sige, at jeg har haft sådan en bestemt dag med klokkeslæt, som nogle af de gamle metodister jo rent faktisk kunne gøre, hvor jeg kan sige, at der skete tingene. Men jeg kan godt identificere et afgrænset tidsforløb og sige, at det var i de uger, at det skete. Og med hensyn til religiøse erfaringer, så er det helt korrekt, at i metodistkirken, der taler vi gerne om, at troen kan være en forståelsessag, men troelsen kan bestemt også være noget, der berører vores følelser og vores vilje, altså hele personligheden, og at troen som en erfaring af Gud, det er noget, vi regner, at mennesker kan gøre sig. Og i den forstand har jeg oplevet Guds nærvær og oplevet den guddommelige dimension i tilværelsen. Det har jeg gjort gennem hele livet. Og har du så været altså, i tvivl siden, eller hvordan fungerer det? Nu har du så bekendt, og så er du ikke i tvivl om, han er der og altid og så videre, eller hvordan? Altså, tvivlen er en del af troen. Og jeg tror aldrig nogensinde, at nogen mennesker kommer dertil, hvor tro bliver til viden. Men det væsentlige for mig, det er ikke spørgsmålet om, at tro bliver knyttet op på spørgsmålet om Guds eksistens. I faktisk er det en ganske, ganske lille og underordnet del af troen, om man tror på, at Gud eksisterer. Nej, det der er afgørende med troen, det er, om troen giver mig en oplevelse af, at livet er meningsfuldt. At det liv, jeg lever, hænger sammen og har betydning. At jeg får de grundlæggende værdier, der kan bære mig livet igennem. Det er det, troen giver mig. Og nu har du fortalt, at du er opvokset i metodistkirken osv. Hvilke personer, hvis man kan sætte sådan nogle på, har betydet noget trosmæssigt for dig? Jamen, der skal jeg tilbage til min ungdomstid også. I den her ungdomsforening, den her ungdomssammenhæng, specielt i gymnasieårene, hvor jeg faktisk forberedte mig på at skulle læse medicin, fordi det var de ønsker, jeg havde på det tidspunkt. Der var vi meget optaget af at læse en teolog, som hed Stanley Jones. Der er mange danskere, der kender Stanley Jones, fordi at hans bøger er oversat til dansk i et meget, meget stort antal. Jeg tror faktisk, det er en af de udenlandske forfattere, der er oversat og udgivet i flest eksemplarer i Danmark. Og det, der var interessant med Stanley Jones, og det, som gjorde, at han udfordrede os, det var, at han var på den ene side evangelisk og talte om en personlig gudsrelation og talte om kirken som et fællesskab af troende mennesker. Det var den ene del. Samtidig med var han uhyre kritisk over for hvad skal man sige, kulturen, og specielt den vestlige kultur. Han var indienmissionær, og han formåede som en af de første at adskille, hvad er kristen tro, og hvad er den vestlige kultur. Og i den sammenhæng, der var han kritisk over for materialismen og,
og de udelukkende materielle værdier. Og så fokus på noget andet. Og det tredje i hans profil, det var jo så, at han knyttede kristentro sammen med et samfundsengagement og sammen med sociale udfordringer. Og sagde sådan set, at hvis kristendommen ikke bliver til andet end et tankeindhold, hvis ikke bliver til handling og engagement for en bedre verden, så er man ikke fattet, hvad kristendommen går ud på. Og det greb os, og præcis de værdier har siden betydet meget for min opfattelse af, hvad kristendommen i hele taget går ud på. Så det er noget, du har kunne bruge i dit liv videre hen. Vi har omkring 3 minutter tilbage, så for lige at give tidsrammen på det. Hvis vi nu kan så sådan tage det spring, kan man sige, fra ungdomsårene og den her teolog, som så kommer til at betyde noget til dig, til hvordan er du så havnet som metodistpræst? Har det altid været ligget i kortene, at det var det, du skulle være? Det lå netop ikke i kortene, men det var opdagelsen af, hvad kristen tro er, og også den her, teologiske farvning af troen, som blandt andet Stanley Jones, og han var ikke den eneste, men han var en af de første, hvordan han drejede det i den retning. Og det gjorde, at min interesse for og mit ønske om at blive præst i kirken voksede frem. Og så begyndte du at studere teologi, eller hvordan fungerer det? Så jeg læste teologi, ja. Ja. Det har jeg. Og hvor foregår det henne i metodistkirken? Metodistkirken har, fordi det er en lille kirke, ikke egen præsteuddannelse i Danmark. Vi har haft fælles nordisk uddannelse, som har ligget i Göteborg siden 1924. Og der jeg har fået min teologiske grunduddannelse sammen med nu præster, som fungerer i alle de nordiske lande. Og teologien, det er jo noget, der har, om ikke forfulgt, altså i hvert fald fulgt dig i livet. Og jeg ved, du er ved at skrive en doktorafhandling faktisk også i Sverige nu her. Hvad handler den om? Den afhandling, jeg arbejder på nu, det har været et interesseområde, jeg har haft længe, og jeg har set nogle fælles træk. Det er et sammenlignende studie mellem John Wesley og Grundtvig. Og der er helt klart i Grundtvigs tænkning og i Wesleys tænkning, der er en række fællestræk, som er yderst interessante, både for os som metodister, men jeg håber også for lutheranere, som på den måde gennem Grundtvig kan forstå noget af Wesleys tænkning. Og når nu du bringer Grundtvig på banen, så her til sidst kunne man stille et drillende spørgsmål. Har du ikke overvejet sådan at blive en del af folkekirken, når nu der er så mange folkekirkemenigheder rundt omkring? Eller har det sådan altid været at sige, nu er det metodistkirken, that's it? Jamen altså overvejelsen, den har selvfølgelig været der. Men der vil jeg så sinde sige, som jeg sagde tidligere, at metodistkirken har for mig været det mest naturlige og almindelige. Og jeg har lige så ofte tænkt, hvorfor i alverden er der ikke nogen i folkekirken, som bliver metodister, fordi det var jo i grunden betydeligt mere naturligt for dem, end der, hvor de er. Så altså jo, fordi du ser mange lighedspunkter simpelthen? Eller? Altså der er mange lighedspunkter, ja, det er der. Jørgen Thorup, det har været spændende at høre om din egen trosvej også, om dåb og om at kunne bekende sin tro, og måske lidt hurtigt her til sidst lige at få teologistudiet og doktorgraden med. Men vi ses jo igen i næste uge, og til jer, der sidder derhjemme, der kan jeg sige, at vi er tilbage i Strandby Kirke i næste uge, hvor vi skal besøge Jørgen Thorup endnu en gang og høre noget mere om metodistkirken.